I dag vil jeg gerne vise, hvordan man laver sit egen LAN-netværk. Vi skal ind på CMD. Nej, hvad laver du? CMD. Så bliver man på menuen. Ja. Så skal vi skrive net. Set. Hosted. Work. Ja. Det er faktisk Node. Hello. ID. What the? Skal jeg prøve det igen? Nej. Nettet skal hedde. Jeg ser, hvad har en startplads. Key. Det er vigtigt, det er adgangskoden skal være. Det skal have noget med 8 at Kør gøre. dertil. Og hvis I bare skriver 8, ja. Prøv Ja. for Ja, der er en stor dag på den. Er der? For at det virker, så skal man have det inde på Jeg tror, der kan lige en anden. kør som administrator. Som jeg kan finde til Amsterdam. Så lader jeg ham der. Ved jeg. Og det er ikke sådan, godt. Det tæller på. Det Sådan ja, der. nu Så får godt jeg der. det hele. Der ligger der. Tag den der. Den her. Tag den sammen bag den. Kun så godt der. Den ligger i. Jeg holder den her. Hey, kan jeg have en lastbil derovre? Nå, skal jeg bare kunne lide daf derovre? Sådan der. Ja. Det er den viste på. Så får du den i borgen. Ja, jeg Så kører. skal vise mig. CMD. Jeg kører på dig. Jeg kan ikke huske noget af det her. Ej, jeg havde Fordi kør som administrator. Hvad vil du få til at køre? okay, Og så sætter jeg bare det står. Det er pinligt brugt til 5 år. Nej, og det der, det er højre. Jeg kan ikke markere på det. Du har ligesom mig. Sæt. Op. Det giver Giver ned. Work. Start. Håndbremse. Hello. Venstre blink. Højre blink. Start. Halv blink. System. Foran. Fortæller blinker. Og så skal den sidste. Gange i shop. Så skal jeg skrive det her fra start. Work. Så er den startet. Som du får træller på. Så kan vi lige gå ind Ja. Du kan kun ind på min lastbil. Hvor langt? LAN. hvad kan jeg sige? Ingen Du kan netværk. ikke klippe min anden lastbil. Kører Hvor er det? Indskriver. Du kan sådan være en sammen. Jeg var faktisk at bare køre rundt over alle de ører. Må jeg køre selv? Nej, så kører jeg. Billigt! 179. 12. Så finder den sin egen her. Ja. Så vi finde på at skrive sådan her. Ja. Så. Så. Den hemmelige bror du op. Hvor fødselsdag. Men Så ingen tips der med. så hvis du går Men ud du her. har stadig den der bror der. Så bare rundt. Ja. Gå ud her. Config. Længere frem. Lad os stoppe. Mere. Hvad laver du? Hvad skal der? Jeg kan ikke spille, hvor den lyder på. Hvad laver du? Du kan gøre sådan, du kan se med på sådan lyd på. Jeg har fået til at spille. Med. Sådan er. Lyd. Så god lyd på. Tak. Det er vist ikke noget. Ja. Ja, ok.
Men jeg har i hvert fald lavet det. Er du der på? Så. Her kan I se det. Det er meget. Kom nu, computer. Hold op den der. Ja. Hun Jeg skal skal nok give ham bold senere. Nej. Ja, kom an. Okay, gå ind. Okay. Wait. Bullshit. Sådan. Så er det bare sådan her. Jeg hader det der runde der. Du kommer hen til at blink. Så. Det var bare lige hurtigt. Jeg kører på rundt Og for at I vil stoppe nettet igen. Jeg kører rundt Hvad kører jeg med? Nej, du kører med en... Så har jeg ikke den. Så kan jeg lige så godt gå på nettet igen. Nej, det kan jeg ikke. Det skulle da ikke et... Så er jeg net igen. F6. Men Kører med en grafo. det var det, jeg sagde.